Der var lyd. Jeg skal tale om at være lys og salt i dag. Og overskriften har jeg kaldt, man tænder ligesom ikke en lampe og sætter en spand over den. Og det er ikke noget, jeg har fundet på, men det er det, der står, når man slår det skrift op, som vi skal læse lidt i den hverdagsdanske. Man tænder ikke en lampe og sætter en spand over den. Og hvorfor gør man ikke det? Det skal vi lige finde ud af nu. Så derfor har jeg taget en spand med. Johan, kan du hjælpe mig? Kan vi tage den der spand? Okay, vi er enige om, der er et lys, ikke? Vi sætter en spand over den. Kan vi stadigvæk se et lys? Svagt. Rigtig svagt. Okay. Så når vi sætter vores lys under en spand, eller under en skæppe, som der står i sådan den lidt ældre oversættelse, så kan vi ikke rigtig se det. Så kommer det ikke rigtig til at lyse ud på det mørke, der ellers er i verden. Vi skal kigge på to skriftsteder. Det første det er Esajas 60:1, hvor der står, rejs dig, det er lys, for dit lys er kommet. Herrens herlighed er brudt frem over dig. Og det har vi hørt rigtig meget, siden vi var på sommercamp, fordi det var det, vi havde som overskrift der. Så vi vil være der, hvor vi godt ved, at vi skal rejse os op, og så skal vi lyse ud over det hele. Ikke? I Matthæus 5:13-16, så står der her. I er jordens salt, men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet, end at smides ud og trappes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke en lys og sætter det under en skæppe, men en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres fader, som er i himlen. Amen. Amen. Lige præcis. Så det vil sige, at vores opgave her er være salt og være lys, der vil være. Men ikke et andet gammelt salt eller sådan noget femset belysning. I ved godt, hvad jeg mener, når jeg siger det, ikke? Sådan lidt, ja, hvor man bare tænker, at det kunne være lige meget, hvorfor er det der lys overhovedet. Det kender jeg godt, ikke? Så det er ikke sådan, vi skal være. Og jeg tænker, at hvis man nogle gange er sådan den her femset belysning, så kan det være, at man kommer hen til folk og så siger, hej, jeg hedder Josefine. Jeg er nødt til at fortælle dig, at du er på vej til helvede. Turn og burn. Ikke? Og det er måske sådan en helt rigtig måde at være sådan salt og lys på. For det kan godt være, at folk de så bare tænker, vi ses. Det vil nok være sådan lidt femset belysning. Forstår du, hvad jeg mener? Det handler ikke om at være så religiøs og høre på som overhovedet muligt, men det handler om at vise Jesus frem igennem det, som du bare er. Fordi han er i dig, når du har taget med ham. Og det er lidt det her, jeg hørte en sige i går, at det handler om at vise Jesus frem i de relationer, man er i, altså de forhold, eller dem du nu er sammen med, der hvor du er. Lad mennesker opleve, hvem du er. Og vær ikke sådan en eller anden mærkelig en, fordi det er jo ikke nogen, som rigtig gider sådan at bonde med, vel? Det er noget, der er mærkeligt, det er ikke nogen, der har sagt, du skal være. Det er lidt ligesom, når man sådan, jeg arbejder med børn jo. Og det er rigtig godt at starte med at være sådan virkelig, eller det gjorde jeg i hvert fald bare, sådan rigtig stramt tante og sige, sådan her er det, og du skal ikke. Og så tænkte de, shit, hvor det bare en hård blanding der, ikke? Men efter et stykke tid, når de ved, hvor grænsen den er, så kan du begynde at sige, ved du hvad, jeg synes, du er helt fantastisk, og har kæmpe hjerte for dig. Så kan du begynde at vise det gennem det her, ikke? Så det er også lidt med det her, lad folk vide, hvem du er, i stedet for bare at komme bravende hen og sige, nu skal du også høre, og du skal, fordi ellers så ryger du bare i helvede, og du brænder op der, ikke? Puha. Ja, undskyld, jeg er måske lidt pro-kandidat, ved jeg. Men da jeg startede på gymnasiet, der havde jeg sådan en idé om, at det var måske ikke det første, jeg skulle hen og sige det der, hej, du skal i helvede, vi ses ikke. Men det var måske ikke det bedste at gøre. Så til gengæld så valgte jeg at sige, okay, ved du hvad, de finder ud af, hvem jeg er. Og det gjorde de. De først begyndte jeg at tænke, hun er da meget nice der. Altså, det kan man godt forstå, ikke? Men, og hun sagde, ej, hun er da hyggelig, og okay. Og så begyndte jeg at finde ud af, at jeg ikke tog med til de der fester og sådan noget. Og så sagde jeg, hvad laver du, når det er fredag, så du skal med? Nå, ja, nu skal jeg høre forresten. Og det var da, når de først kan lide dig, så er det overhovedet ikke svært at sige, forresten, det her det er faktisk det, jeg lever mit liv for. Og det jeg endte ud med, da vi skrev sådan en blå bog i slutningen af gymnasiet, og den sidste kommentar på min side, det var, vi synes det er helt fantastisk, og vi har kæmpe respekt for den du er og det du står for. Og det er ikke for, jeg siger det ikke for, at du skal sige, hold da op, hun er godt nok sejt, eller andet, for det var ikke sjovt altid.
Men jeg vidste, at når jeg stod der og stod fast på, hvem jeg var, og hvad jeg troede på, uden at være en eller anden freak, der bare sådan skulle være mærkelig hele tiden, ikke? Så vidste jeg, Gud han med mig. Fordi når du ser Gud, så er han også for dig. Og derfor kan vi få sådan nogle resultater. Hvis vi bare går ud og være lys, der hvor vi er. Og det betyder nemlig ikke, at vi behøver at være sådan nogle mærkelige freaks, der går rundt, men altså det var Jesus jo heller ikke, da han var her. Han var ikke mærkelig. Han gjorde ting, som folk ikke kunne forstå, men det var gode ting, som de bagefter kunne undre sig over at være glade for. Ikke? Så vær salt og lys der, hvor du er, der hvor vi sådan er i vores liv. Jeg hørte om en mand, som for rigtig, rigtig mange år siden, længe før jeg blev født. Det var før, der fandtes tog og busser og fly og mikrofoner og store scener. Og jeg ved ikke, hvornår det var, men det er længe siden, okay? Jeg hørte om det her mand, han havde virkelig tænkt, okay, jeg skal ud, og jeg skal give det her videre, som jeg har fået. Så han steg op på sin hest og red rundt, og der hvor han oplevede Gud, han sagde, han skulle gå hen, der stoppede han op, og så begyndte han at prædike til de folk, der nu var der. Ikke? Og husk det her med, at ingen mikrofoner, ingen store scener, ikke noget fjernsyn eller tv eller noget som helst, der var ikke nogen mulighed for, at de kunne komme ud nogen steder. Men da han døde, der havde 80% af alle amerikanere hørt ham tale. 80%. Det er altså et stort land. Så brænder man altså for det, man vil. Så man er et lys der, hvor man er, og tænker, okay, når det er det, min opgave er, så gør jeg det, og så gør det fuldt ud. Jeg synes, det er sindssygt sejt. Jeg har aldrig hørt noget lignende. Og det kan godt være, at man så tænker, okay, men det kostede da også noget, han kan da næsten ikke have lavet andet. Nej, men det gør heller ikke noget, fordi Gud, han er så meget større. Og det, han har givet os, det skal vi gå ud til andre med. Fordi det har en, liv og død betydning, om de ved det eller ej. Lys, det skiller sig ud fra mængden, og salt, det smager rigtig godt. Ikke Jonas, vi kan gøre det selv. Og det forstærker den smag, vi nu har i en eller anden ret. Det kan Jonas finde ud af. Sådan. I ved, det der med, det skal ikke smage salt, men man skal bare mærke, den er der et eller andet sted. Ikke? Det kan Jonas virkelig det der. Og på samme måde, vi behøver ikke at være mærkelige og overfylde med salt, der hvor vi nu går hen. Det er ligesom nogle gange, jeg kender en, som virkelig tænker, når nu det bliver glat, og man skal have salt på fortov hovedet der, ikke? Jeg kender en, som bare tænker, okay, det der fortov, det skal bare straffes med salt, ikke? Så der ligger bare, altså du ved, der ligger sådan et lag af salt på et helt fortov, ikke? Så han er sikker på, at der ikke kommer noget der. Og det er fint nok, men det kan måske også være lidt, altså hvis der kommer sådan nogle små woofer, som Louise's der, så gør det altså ondt i poterne, ikke? Sådan er det. Vi skal måske tænke over, hvordan vi spreder det, og hvor meget vi gør det. Og det er jo ikke kun, når det er vinter, men sådan generelt hele tiden, ikke? Det kan man bare tænke på. Hvorfor skal vi give folk Jesus? Og hvorfor skal vi lade vores lys skinnet over det hele? Der er kun én grund, og det er fordi, det er det bedste, vi nogensinde kunne få. Det er det bedste, vi har overhovedet. Hvis vi forestiller os, at du havde den perfekte kur mod kræft, og din bedste ven virkelig led af kræfter, hvor vi er død, så ville du heller ikke holde tilbage og bare tænke, jeg gemmer den lige til en anden god gang. Det vil du ikke gøre. Du vil skynde dig at give den her person den her kur, fordi så vil du vide, at det skal være. Jesus han har fået mod alt, at du har ham, så han skal ud med. Han vil gerne give. Så gå ud og være lys. Jeg så en film i går, som var sådan speciel, og det er sådan en dokumentar om, hvad Gud han gør. Han gør sindssygt mærkelige ting nogle gange. Og det er fedt. Der var sådan 2 små piger, som havde det sådan, de havde hørt det der med, at man kan jo bede for folk, og så bliver de raske. Og det fede ved børn er jo, at de tror på det, og så er det sådan, det er. Og der er ikke så meget med at stille spørgsmålstegn. Så de havde sådan, vi kunne godt tænke os at bede for nogen, så de blev raske. Ja, det er fint. Så de var henne på et eller andet møde, og der lå en dame, som virkelig var syg, og hun havde alt, man kunne have næsten, ikke? Jeg ved ikke, altså hun havde rigtig mange ting. Diabetes var henne, men hun var virkelig syg, så hun kunne ikke andet lægge ned. Og de her 2 små 8-årige piger, de kommer hen og lægger hånden på hende, fordi de står der jo, dem der lægger hænderne på de syge, de skal blive altså, ikke? Så hun lagde hånden på dem, eller de lagde hænderne på hende, og de bad for hende, og da de fjerner deres hænder, så er der sådan aftryk af guldglimmer, der hvor deres hænder har været. Og det er ikke fordi, at de lige har været ude og lege med glimmer i børnekrig, for de havde ikke noget på hænderne. Men der hvor de havde haft deres hænder, der var guldaftryk. Hvorfor? Ja, fordi Gud han kan godt lide at gøre mærkelige ting, så vi tænker, okay, det var ikke, altså, han vil bare gerne gøre noget ekstra, så det ikke bare var, at hende her blev selvfølgelig helbredt, kunne rejse op sammen og havde det fint, ikke?
Men jeg skal også lige have se, jeg kan også lave sådan nogle crazy ting. Ikke? Vi vil gerne gå ud og gøre det der, vil vi ikke det? Vil vi gerne se det i Nykøbing? Vi vil gerne se, at når vi beder for folk, så kommer der kun støv. Hallo? Det er for fedt, det gør vi gerne til at se. Jeg så i den her film, ikke? Der var der også en mand, som stod og talte, som vi gør nu. Og han havde sådan et eller andet Gud, han gjorde et eller andet mærkeligt, når han ville tale. Fordi når han talte, så begyndte der at flyve støv i hovedet på ham, så han glimtede ud over det hele, som om han sådan var på vej til noget glamorous eller noget party. Ikke? Han glimtede hele tiden, hvor han gik rundt. Altså, ja. Vi vil gerne være lys, og vi vil gerne se det her. Er det ikke sådan? Ja. Hvorfor siger jeg egentlig det her? Hvorfor skal vi gå ud og være lys? Og nogle gange så kan det godt være, at det bliver vendt om til sådan noget med, okay, men så når jeg sidder foran dem her, som jeg ikke tror endnu, så skal jeg hele tiden være på vagt og tænke, der var mit hen. Nu kan jeg lige fortælle et eller andet om kirken, og nu kan jeg lige fortælle et eller andet om Gud, og nu kan jeg lige Men hvis det bliver sådan et eller andet, at vi skal sidde og nu fandt jeg et eller andet. Er det så relationen, vi laver, eller er det bare et eller andet? Ikke? Men det er derfor, vi har fået Helligånden. Fordi Helligånden kan overbevise om, hey, du behøver ikke at gøre et eller andet helt vildt og voldsomt, men han kan få dig til at sige det rigtige på det rigtige tidspunkt. Han kan vise dig det helt rigtige tidspunkt og fortælle lige præcis den historie, som du har lyst til at fortælle der. Han kan også fortælle dig, hvad det er, der rører sig i det her menneskes liv lige nu. Noget, som du måske overhovedet ikke ville vide, skete normalt. Det er det, han kan, og det er ham, vi skal gå ud med. Fordi han bor herinde. Vi skal bare slippe ham løs. Som jeg sagde, så står der i den hverdagsdanske oversættelse af det her Matthæus 5. Der står, man tænder jo ikke en lampe for at skjule den under en spand. Nej, den skal stå højt og frit, så den kan lyse for alle i huset. Jeg synes bare, det var sindssygt fedt, fordi jeg har altid kun hørt det her med, at man skal ikke sætte sit lys under en skæbe, ikke? Så vi ikke sætte den her lampe, altså vi skal ikke tage en spand over lampen. Det giver rigtig, rigtig god mening, og virkelig, virkelig ned for jorden, ikke? Og så synes jeg også, det er fedt, fordi det er Jesus, der siger det her, og han er i gang med at prædike. Det er det, der hedder bjergprædiken. Og jeg har det, da jeg læste, så tænker jeg, det er fedt. Jesus, han kunne også godt disse folk, ikke? Man sætter ligesom ikke en lys over, eller hvad hedder det, en spand over sit lys. Som om, det ved alle jo. Og det ved alle jo godt. Hvis vi gerne vil have det, så kommer lys, så skal vi ikke sætte spanden over. Flere steder i Bibelen, der står der, at det er altså ikke meningen, at lyset det skal dækkes til. Det skal lyse frit. Det var det bliver tændt. Og det er tændt i dig og mig. Så da jeg læste det her, så tænker jeg, okay, men hvis vi er lyset, så må det jo sådan lidt svare til, at vi går rundt sådan her. Og det ved jeg ikke, altså jeg synes, det ser sådan rimelig dumt ud, og jeg kan ikke rigtig sige noget heller, og jeg tror også, at akustikken er sindssygt dårlig herinde, eller ikke? Vi skal ikke gå rundt sådan her. Jeg ved ikke, om det ser dumt ud. Vi kan få et lys. Rimelig våde sommerhat der. Når vi har fået et lys, så er det også meningen, at det skal have lov at lyse derude der. Ingen spande over hovedet. Vi vil lade det lyse frit. Og du behøver ikke være bange for, hvad folk tænker om mig, fordi jeg har en eller anden lille overbevisning om, at hvis du går rundt sådan her, så tænker folk, at du er mere mærkelig, hvis du går rundt sådan her. Det er bare sådan min egen lille lommefilosofi, men jeg tror, der er noget rigtigt i det, for det sagde Gud også. Og du behøver ikke være bange for, hvad de tænker, fordi hvis de ikke kender Jesus, så mangler det, som du har, og så vil de gerne have det. De ved ikke altid, at de gerne vil have det. De ved ikke altid, at det er de mangler, men de vil gerne have det. Der er tomhed, hvis de ikke får det her. Så vi skal bede bøn. Ja? Har du? Vil du sige det? Fedt. Vil du have spanden på, eller hvad der siger? Ja. Så. Jeg sad også lidt ude til, den er helt anden, altså, kender Jønsson-familien. Dem, der er hårde mænd, nej, damer, dem, der ikke er hårde mænd, det er lige så ikke klar over. Nej, det var lige nej, det der, som Josefine snakker om, det er jo ikke rigtig noget. Vi har været på ferie her et stykke tid siden, og nede i Bulgarien, og da vi var dernede, der var en tjener, bartjener,
Så er det jo tilfældigt. Ja, men han stod deroppe og var helt bare i hovedet, så spørger jeg, om hvad der var problemer. Han havde ondt i hovedet. Så spørger jeg, om jeg må bede for ham. Det måtte jeg godt. Og det er sådan dernede, når man beder for dem, fordi det er nogle helt andre mennesker. Jeg blev så glad, at hovedpinen var væk. Så blev det aften, så sidder meget Pernille udenfor. Og så kommer han gående og haltende. Og så går jeg hen til ham igen, og så er det sådan, der blev åbnet noget. Ikke? Så spurgte jeg, hvad problemet var. Jamen, her har været professionelle danser. Jeg danser med folkedans, som de gør nede i Bulgarien. Så der har været professionelle folkedanser i 10-15 år. Så hans knæ var fuldkommen smadret. Og han skulle til læge og undersøge sig videre. Og så var jeg hurtigt igen nu. Så siger jeg til ham, jeg må ikke bede for dig. Ja, det var da godt. Og vi lagde hånden på og bad for ham og så videre. Og jeg lyste sådan helt op og helt glad. Og 1000 tak, sagde han, og så videre. Det var ikke mig, der skulle takke. Jeg er så flot og ligeglad. Så jeg gør kun det, som Gud vil have mig til. Vi lægger hænderne på, så skulle jeg takke det. Og han takker og takker og takker. Og så vidste vi ikke rigtig mere. Så gik der nogle dage, så skulle vi hjem, og vi var ved at tjekke ud fra hotellet og så videre. Og så pludselig så ser jeg ham helt nede bagved, og jeg får øje på os. Og det samme så spænder alt, hvad han kan igennem hele lokalet, og hvad man giver en ordentlig knytte og siger tak. Så det var bare det, jeg ville sige. Ja, det er lys. Så måske skulle vi bare bede om, at vi får lige så meget frimodighed som Jan alle sammen, så er det jo ikke noget problem. Så tager vi bare hatten af og går i gang, ikke? Så det kommer også. Skal vi ikke bede om, at det her det kommer til? Hvis du går med i den her bøn, så kan du lukke dine øjne og tænke ind i hjertet, det vil jeg gerne. Og hvis du tænker, nej, det gider jeg ikke, jeg går lige at spænde over hovedet, så kan det bare være. Men jeg bliver nu, og jeg kunne godt se mig, at du var med, fordi så er vi flere, der kan både gøre det, og det er fint, ikke? Jesus, jeg beder dig om, at du må hjælpe os til at tage den her hat af. Tak fordi, at dit lys skal få lov at skinne frit, når vi kommer frem. Og jeg beder dig om, at du må lægge en helt fantastisk formodighed ned i hver eneste, som ønsker det, som sidder her. Jeg beder dig om, Jesus, at vi må få lov at gå ud og være lys og sat der, hvor du har os, der hvor du vil have, vi skal gå hen. Tak fordi det ikke handler om os, men det handler om dig og det, som du gerne vil, Jesus. Jeg beder dig om, at vi må få lov at gøre en kæmpe forskel, der hvor vi er. Og tak fordi det ikke behøver at være med en masse ord, men fordi du er der, fordi du bor i os. Jeg beder dig om, at du må tale klart og tydeligt til alle, der er her. Så de ved, hvornår de skal sige noget, og hvornår de ikke skal. Tak fordi du hjælper os i de her situationer, Jesus. Vi giver vores lys til dig, og beder dig om, at du må forøge det, gøre det større. Jesus. Amen.